Jeg hedder Lars Bum, og jeg er skuespiller, og så er jeg også blevet kirkesanger i Vipperød Sogn. Og var selv mit liv kun den frygtende stund. Det var dog i kyst af din fader mund. Kirken i Vipperød Sogn har gjort rigtig meget ud af at sætte fokus på at være en grøn kirke. Og det vil sige, at de prioriterer bæredygtighed, både inden for fællesskabet, social bæredygtighed, og også, kan man sige, klimabæredygtighed. Og de gør rigtig meget ud af arbejdsmiljøet, og gør rigtig meget ud af, at alle føler sig velkomne og hørt. Både menigheden og medarbejderne. Det kan jeg virkelig godt lide. Og så har vi jo for det grønne har vi også en skovkirke, hvor man kan komme ud i det fri og have en gudstjeneste der. Så det er jo en anden måde at praktisere kirkens liturgi på. Og det er bare, synes jeg, en inspirerende rum at komme ud i. Og Hvad bruger I det til? Det bliver brugt et par gange om året til forskellige tjenester. Blandt andet skal vi bruge det Sankt Hans, hvor vi skal have en fin aften. Og det lokker sikkert en masse mennesker til, fordi der både er Sankt Hans og gudstjeneste.